Hej med jer venner, og velkommen her til den her videoblog, som kommer til at handle om fitness. Det er nemlig fordi, at jeg i dag har været nede og træne nede i Fitness World, som er det sted, hvor jeg træner. Jeg er rigtig træt, hvis man kan se det på videoen, så jeg laver den her video lige inden jeg falder om og slapper af, indtil jeg falder i søvn. Men grunden til at lave den her videoblog omkring fitness er fordi at jeg synes at alle burde tage sig den mulighed, hvis de har mulighed for det i deres travle hverdag, til at gå i gang med at træne. Uanset om de føler sig tilfreds med deres kroppe og har det fint med det, eller måske har lyst til at tabe sig lidt. Det er en skide god chance for at brænde noget energi af og få clearet hjernen med nogle tanker, som man går med i hverdagen og så videre. Det er en sindssygt god mulighed for at komme ud og bruge kroppen og så videre, så videre. Jeg har i hvert fald været glad for det, og jeg startede her i starten af januar, og jeg har været lidt, ja, hvad kan man sige, jeg har været lidt, det har stået lidt på standby her de sidste 2 uger, fordi der har været så meget andet, jeg skulle. Men nu er jeg kommet på hesten igen, og nu skal det virkelig have en skalle. Mit mål med fitness, i hvert fald den her omgang indtil sommer, er at jeg netop til sommer skal kunne se en væsentlig forbedring i min krop, så jeg kan gå rundt på stranden uden at være sådan, ikke flov over min krop, men at jeg godt kunne tåle at vise mig lidt frem, uden at det skal blive for vulgært. Så det er i hvert fald min hensigt med at træne i fitnesscenteret. Så hvis du går derude med en lille appetit på at træne lidt, så gør det for pokker. Der findes forskellige centre og forskellige altså Fitness World og Fitness.dk, whatever. Og de findes over hele Danmark, så der er ikke nogen undskyldning for ikke at tage ned og prøve i hvert fald bare en time. Man kan næsten altid få en gratis prøvetime, eller i hvert fald en billig prøvetime, for at se om det er noget for en selv. Jeg synes det er noget man burde undre sig, om noget man burde gøre for at prøve det af, og for at se om der er noget man kan lide. Så det var sådan set det jeg ville sige for i dag. Jo, så er der lige en ekstra ting. Jeg var i Rødovrecentret her i går og se The Storm. Det var første gang jeg så The Storm, og som en lille fodnote, så kan jeg fortælle, at jeg har købt den her CD. Og ja, jeg synes den er rigtig fed. Det var den nyeste de havde, og det var sådan set okay pris. Så den kan jeg virkelig anbefale, at I køber, hvis I ikke allerede har den. Så, men det er i hvert fald en pissegod CD. Så det var alt for den her gang. Jeg er tilbage meget snart med et nyt emne og en ny videoblog. Hej med jer.